Hej alle sammen derhjemme, og nu laver jeg så en ny video. Jeg er lige ude og gå en tur lige nu, og det er sådan set for at vise jer lidt mit kvarter, hvor jeg bor og sådan noget. I kan se, der er smuk blå himmel og dejlige store huse, og jamen, her er rigtig, rigtig dejligt. Jamen, så jeg ved godt, min sidste video jeg lavede, den der fuckede lyden totalt op, så jeg vil nu i den her video, så vil jeg lige prøve at se, om jeg ikke kan ordne det, uden at skulle til at flyve med kameraet. Jeg ved ikke, hvad der skete. Men i hvert fald, så nogle ting, jeg har lagt mærke til her ved, altså i USA med skolen og sådan noget, som jeg tror også, jeg sagde i sidste video, med at skolen har meget, meget anderledes niveau. Altså som for eksempel, det tror jeg ved ikke, om jeg har sagt det til, men i hvert fald så skolen, der i stedet for at det er vant til i Danmark, at det er lærerne, der skifter klasse, så er det så eleverne, der skifter klasse, og sådan hver dag. Hver dag så skifter du så hver time, man har så 7 timer. Og så skifter man så imellem, og så har man samme skema hver eneste dag. Det er jo så også meget anderledes for Danmark. Så det er sådan en meget sjov kontrast, der er mellem Danmark og mere amerikansk skole. Man kan også sige, at den amerikanske skole, der er niveauet meget, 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 meget lavere end i Danmark. For eksempel, min engelsklærer, hun synes, jeg skulle tage en eller anden åndssvag test for at komme på college. Fordi hun vidste godt, jeg var udvekslingsstudent, men hun synes bare, at jeg skulle på amerikansk college. Og derfor skulle jeg betale $15 for at tage en test, som vil hjælpe mig med at komme ind på college. Så måtte jeg nødt til at give hende en længere forklaring om, hvorfor det er, at jeg ikke skal på college her i USA. Og hvordan intet jeg laver herovre i USA hjælper mig i dansk skole overhovedet, andet end den viden jeg får. Anyways, nu glemte jeg lige, hvad der er, for at fortælle en historie. Men i hvert fald, den test der, den er så åbenbart for ekstremt kloge elever. Det er kun hvis du er sådan virkelig klog og har lært alt muligt sindssygt matematik, at man tager den test for at have den til at hjælpe sig med en skole, eller med at komme ind på sit college. Og der kiggede jeg så på indholdet af den her test, fordi jeg fik sådan en eller anden bog, man skulle studere, som jeg så ikke behøver alligevel. Der fik jeg ikke overbevist. Og alt det her, det var sådan noget med andengradsligninger, og sådan noget med en hyperbel og parabel i et koordinatsystem. Det var sådan set det mest, det var det voldsomste, man kunne komme ud for. Så det chokerede mig en smule, at det var sådan en test for virkelig, virkelig smarte elever. Men jeg kunne sådan nogenlunde, jeg kunne godt se på spørgsmål, eller se på, hvad det handlede om. Og jeg kunne sådan set godt, jeg tror godt, jeg kunne have løst den, men jeg synes, jeg behøver ikke at spilde min tid på at studere alt muligt, for man må ikke bruge computer til testen, så det vil være et stort spild af tid. Så karaktersystemet er en del anderledes. Jeg troede, det var sådan noget ABC. Men det er så åbenbart et pointsystem, som man kan få fra 1 til 100. Og så skal man så have 75 for at bestå overhovedet. Så det er jo også en forskel fra dansk skole. Der skal man jo sådan, hvis det er point, eller hvad skal man sige, procent, så her i USA, hvis du siger, der er 25 spørgsmål, eller 100 spørgsmål, eller hvad fanden du altså, det jeg ved i hvert fald, at det er meget anderledes med, hvornår du består. Jeg havde en samfundsfagstest, hvor jeg fik 74% rigtigt, og dumpede testen. Så man skal have over 75% rigtigt for at bestå. Jeg synes er meget højt, meget overvurderet. Det er så åbenbart den måde de gør det på, som man kan sige er en kontrast mellem dansk skole og amerikansk skole. Og en anden ting, her nu er jeg så på vej ud til den, de kalder Highway 6. Det er sådan en kæmpe motorvej, der mører gennem hele Houston og sådan tager rundt til alt. Så der vil jeg lige vise, fordi nu vil jeg så lige gå over og snakke lidt om den forurening der er, fordi det er rigtig, rigtig voldsomt. Du kan faktisk ikke se det, fordi der er blå himmel lige nu. Men om natten kan man ikke se stjerner. Hvilket jeg synes er lidt sørgeligt. Og luften, det er meget, meget, meget fugtigt, og jeg tror, at lige nu der er 32 grader eller sådan noget. Og jeg har min berømte uldskjorte på. Jeg har det lidt varmt. Og så en ting, som jeg synes er helt åndssvagt. Mig og min værtsbror Luca fra Schweiz, vi kan godt lide at transportere os selv, fordi det er sådan en ting, man gør i Europa.
Så vi tog 2 cykler fra garagen og fik dem fikset. Vi brugte nogle penge hver på at få den fikset, og så er vi så desperat, så vi cykler simpelthen i nødbanen herude for at komme frem til vores supermarked. Og når vi så endelig kom ud til supermarkedet, så vi derinde i 2 minutter, så kom vi ud igen, og så er dækket kraftstejlen og punkteret. Og vi pumper der er ikke hul i det. Der er nogen, der pifter vores cykler. Så nu er vi herude på Highway 6, som I kan se her. Der er altså forbandet mange biler her. Og det er rigtig, rigtig sindssygt. Og det er så her, vi cykler i nødbanen her til højre. Og så fortsætter vi bare dernede af. Og ja, det er ret vildt. Man kan også se her, der er skilte, der er sådan reklamer alle vegne. Det er ret sjovt. Det er vi slet ikke vant til i Danmark jo, at der er reklamer for det ene eller andet. De er kæmpestore. Det er fuldstændig ligesom inde i... Det er sådan kæmpe reklamer med lys og med en eller andet. Nu bliver jeg meget mørk. Ja, anyways. Men i hvert fald, så jeg ved ikke, hvad amerikanernes problem med cykler er. De skal åbenbart massakreres. Her den anden dag, der var min værtsbror Luca oppe i et stort center, og der var en cyklet op. Han strandede sig der, fordi der var nogen, der voldtog slangen inde i cyklen. Så lige nu så har vi så en cykel med slangen, der sådan er halvt viklet rundt om bremsen. Og så er den revet over på midten og viklet ind i kæden. Så man kan ikke rigtig gøre noget ved det. Den er totalt smadret, den der cykel. Jeg ved ikke, hvad deres problem er. Men transportere sig selv uden bil, det må vi simpelthen ikke. Det er også i UFO's regler, at vi ikke må køre med bil, eller med noget som helst køretøj, der kræver kørekort af nogen art. Så derfor så overvejer vi simpelthen at købe et løbehjul til deling, som har motor. Fordi det må man bare godt køre på. De kører 40 km i timen, og det må man godt køre på. Det forstår jeg ikke. Fordi de kører hurtigere end en normal knallert. Nej, vi tager bare et løbehjul og køber det. Så der overvejer vi at købe, så vi kan komme til at transportere os selv, og forhåbentlig bliver den ikke voldsmadret. Så det er sådan en ting. Ja, så har jeg købt en ny guitar. Den tror jeg også, jeg viste sidste gang. Jeg tror, det var derfor min kamera, det gik helt bananas. Og lyden overhovedet ikke var synkroniseret. Jeg må sige, en ting, jeg savner rigtig, rigtig meget derhjemme, det er dansk rugbrød. De har ikke engang noget, der minder om. Deres brød, det er sådan her. Det er 70% sukker og 30% luft. Det er sådan cirka det består af. Min morgenmad, den består af 2 lousy stykker toastbrød med Nutella. Rigtig kedelig morgenmad. Jeg har prøvet at lede efter det, og selvom man gerne vil købe lækre ting som bananer eller æbler eller sådan noget, så koster de en formue, hvis de bare skal være lidt lækre, lidt sprøde. Eller æblerne snakker jeg om. Hvis de bare skal være lidt lækre, lidt sprøde, så koster de en formue. Så det er rigtig surt. Jeg savner rigtig, rigtig god skive rugbrød. Jeg ville spise det til morgen, middag og aften, hvis jeg kunne. Nej, det kan man ikke. Og Faxe Kondi savner jeg også. Men de har så den der Mountain Dew, som jeg så fandt ud af sidste gang, jeg har lavet en video. Det har de åbenbart i Danmark i 7-Eleven. Jeg har aldrig set den før. Men det er sådan nogenlunde min erstatning for Faxe Kondi. Sodavand, ja, der er gratis genopfyldning på alt. Ja, alle steder. Hvis du går ind på en McDonald's, der er gratis genopfyldning, og sådan en halv liters cola, den koster måske $1 eller sådan noget. 5,5 kroner, og så er der gratis genopfyldning. Så det gør det sgu lidt svært at holde sig væk fra sodavanden, fordi det er alle steder, og sodavanden koster ingenting her. Så selv jeg prøver meget ihærdigt at lade være med at drikke sodavand, så må jeg nok indrømme, at det går sgu ikke helt som forventet. Men man kan sige, det er vel bare en selvfølge af at være i Amerika. Mange af de restauranter, min søster har taget mig til, eller hun har kun taget mig til 2 restauranter, hvor det åbenbart har været lækker delikatesse og mega dejligt. Og jeg må bare nødt til at sige til hende, det var super fedt, det smagte pissegodt. Nej, jeg måske ikke selv synes, det var mega lækkert, fordi jeg var inde på en barbecue, og det kød, jeg fik, var svømmet ind i olie, og det smagte lidt skørt, og det var ikke lige mega lækkert. Og så tog vores værtsmor os over til en restaurant i starten, da jeg var her, sådan en mexicansk restaurant, hvor de var helt begejstrede over det, hvor jeg ikke synes, det var sådan mega lækkert. Der må jeg indrømme, vi er så vant til højere standarder af mad.
i Danmark. Og så alle veje, som vi kan se her, de er lavet af beton. Der er ikke rigtig noget asfalt. Det synes jeg er lidt sjovt, fordi det bliver mega glat, når det er koldt. Når det er koldt. Hvad snakker jeg om? Når det regner, så bliver det mega glat. Altså det synes jeg er lidt sjovt, og det koster åbenbart det samme at lægge beton, som det gør at lægge asfalt. Så der er beton alle vejene. Og så husene, priserne, jeg snakker med min værtsmor om priserne her i Amerika, de er meget, meget anderledes fra de danske. For eksempel de her huse her, i Danmark, de vil jo koste millioner. Og hvor jeg har fået at vide, at vores hus, som vi kommer til lige om lidt, det koster sådan cirka danske kroner 1.200.000 kroner. Det er et pænt stort hus. Og jeg har så fundet af med mine venner, jeg har her i USA, at vores hus er ikke voldsomt. Vores hus det er sådan standard. Og det her hus måske i Danmark ville koste 5 eller 6 millioner i hvert fald. I kan se, de er meget luksuriøse, og mange af dem har pool. En sjov ting er, at her der betaler vi for at køle vores hus ned, i stedet for at vi i Danmark der betaler for at varme den op. Det her det er så mit hus. Som I kan se, det er fronten. Det er sådan rimelig stort. Har 2 etager. Vi har dog ikke nogen pool, men den overlever nok. Som I kan se, det er meget voldsomt. Det er meget overvældende at være i huset, synes jeg, fordi jeg har valgt til et meget lille hus. Eller i forhold til det her, det er ikke normalt lille, så det er haven. Og ja, det er sgu et dejligt sted at bo, og de kalder det her neighborhood for det multikulturelle neighborhood, fordi der bor mange mexikanere, og mange europæere bor der også. Og så er der i vores familie, hvor min værtsfar, han er muslim, og min værtsmor, hun er katolik, så der allerede her kan vi se, der er en masse forskelle. Og som jeg vil lige vise jer vores cykel her, og vi kan se, at her er slange sådan viklet rundt om bremsen der. Den er skåret over dernede, og den er rigtig lækker at cykle på. Man kan ikke rigtig komme nogen steder. Så det er perfekt alt sammen. Men ja, det var nogle af historierne, der er masser. Så jeg håber, I derhjemme har det rigtig, rigtig godt. Og jeg fik også lige set mit hus og mit neighborhood og Highway 6. Så ja, jeg håber, I har det godt derhjemme. Og jeg vil bare lige sige, I kan altid skrive til mig på Facebook. Det kan godt være, I ikke svarer med det samme, men jeg vil gerne skrive med jer. I skal ikke holde jer tilbage.